God dag og velkommen til Europa Universalis 4. Mit navn det er Christian Hansen, og i dag er vi nået til episode 48 i sæson 1 om Frankrig. Og der er en lille ting her, som er lidt i stykker. Nå, der røg lige et skib der. De er på vej til Straits of Dover. Hvem er det? Det er fra Island. De andre er på vej til Helgoland Bright. De stikker af nu. Portugiserne. Det må de om. Så lad os sige, at vi er på vej til Loire i stedet for. Sådan der. Og så lader vi, som om vi er på vej til Loire. Så kan jeg være heldig at møde et engelsk skib på vejen, så det var rigtig fint. Så vi kan få lov at smadre et nogle portugisiske eller engelske skib, det kunne være for ret sjovt. Ja, der er nogle teutonske skibe, det kunne også være fint. Lad os bare sejle herhen. Hvad siger I, Sverige? Nå, ja. Ja. Jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg skal sige. Måske skulle I bare prøve at sige, jamen det er okay. Tag imod mit concede defeat. Det gør jeg også snart, kan jeg sige på det hele. Jeg tror ikke helt, det er så stort et problem for mig, som det er for jer. Lige nu. He was loyal to Portugal, and we had invested. Nå. Ja, ja, okay. Og det var så lidt skidt, at han var loyal to Portugal, men det er jo så, hvad det er. Så skal vi have en masse point i ham her. Han er ung. 38 år, det er alligevel ungt. At være kardinal som 38 år. Ja, ja. Lad os bare sige det. Godt. Er han på vej til Loire? Lad os se. Den 2. april. Så nåede de væk. Så fik vi portugiserne der fanget. Lad os bare komme op til Finestra Bay. Kan lige blive lidt repareret her. Det bliver ved med at tro, at jeg er interesseret i det der. Det er jeg altså ikke. Lightship compatibility. Det er selvfølgelig mere værd end det der lige nu. Lige nu skal jeg egentlig kunne slås bedre på vand. Så det passer mig faktisk fint. Så fangede vi dem herovre. Spørgsmålet, hvor mange skib jeg mister. Jeg mister ikke nogen. Det gør de tydeligvis. 24. august. 30. august. Så er det bare stille og roligt ind til Normandiet her. Tænker jeg på, at jeg skulle bygge en masse ting. Det skal jeg ikke. For jeg skal repeat det her ugen først. 424. Det skal jeg. Det går alligevel et stykke tid. Går ind og kigger her. Nå ja. Jeg var også i gang med noget hernede. Jeg har ikke... Jo, jeg var ved det, men jeg har ikke gjort den dårligere. Lad os bare... Er det den gode? Ja. Nej. Skal vi se her.
Jo, ham der, han er ikke særlig skrab, og ham der, ja. Jeg beder lige, når det er fordelt ude. Det er fint, ja. Så bare kom ind og få smadret dem her. Vi har mistet Alsace nu. Dejligt. Fedt. Så er de på vej til Worms nu. Godt produced. Ja, lad os bare tage den der. Så mister jeg som en her herinde. Lad os så gå ind og sige palinatet. Nej, det kan jeg vel ikke, når jeg er i krig egentlig. Det kunne også være meget smart det at sige. Gør dem til... Nej, det kan jeg ikke, når jeg er i krig selvfølgelig. Så må vi jo smadre englænderne og portugiserne der, hvor vi kan. Okay, der kommer nogen virkelig smadrede skib hernede. Det er alligevel ikke nogen, jeg har tænkt mig at... Det er ikke nogen, som jeg overhovedet ikke kan klare mig uden. Kom så ned og smadre dem. Kom så. Kom så. Fint. Mand. Ja, vi skal lige kigge på det her. Sådan der. Så er jeg i hvert fald slet ikke bredt, hvad hedder det? Hvad er det sådan noget hedder? Det er ikke engang husk. Det er der sgu til at sige et eller andet meget, meget fint ordsprog. Og det kan man hurtigt komme til at glemme, jo. Sådan går det engang, men... Nå, gider I snart, og... Skal vi snart finde ud af noget her? Vi vil have Bourgogne som fransk vasaller. Det gider I ikke. Too bad. For det er det, vi vil have. Lad os bare vinde nogle flere battles, så kan det være, I kommer til fornuft. Og siger Sverige. Og jeg skal betale nogle dukater. Jamen, jeg er kold. I hvert fald lidt kold. Så må det så være. Danish peasants alle steder. Okay. Det er ikke... det er ikke så heldige, kan man så sige. Ja, skynd jer herop. Få smadret de her portugiser. Blame the king. Jamen selvfølgelig. Alt hvad vi kan gøre for at få stabiliteten... helt ned. Den ser noget her. 10 år ahead of time. Sådan der. Tak. Establish Sunday schools. Ja. Yeah. Missionary strength. Endnu mere missionary strength. Hvor meget er vi på nu? 8,1 om måneden, ikke? Godt. Så skal det jo nok gå.
det hele. Det kommer selvfølgelig an på, om de bliver ved med at... ...og vil slås her, fordi hvis de ved det, så... Kom nu, fang ham. Fang ham, fang ham, fang ham, fang ham, fang ham, fang ham. Så ret fint det her, når man øver træ, men det hjælper ikke rigtig så meget. Live and let live. Ej, ved dig. Det er jo, altså, jeg hader det der, hvorfor skal de... Det eneste positive ved det, det er faktisk, at der ikke er religious seal. Det er jo ikke engang særligt positivt. Der jubler over, at der ikke er religious seal. Kom ned og fang ham, mand. Kom nu, kom nu, kom nu. Jamen, altså, jo flere gange de skal over der, det er bedre, fordi at... så fanger jeg dem her. Lad os se, om jeg får lov at smadre dem. Eller det er mig, der bliver smadret. Jeg mistede... en. Det var fint. Og der røg deres... alle deres transportskib også Portugal. De har en okay flåde stadig. De må da gerne bruge alle deres penge på det her, hvis det er det, de vil. England. Jeg vil strække ud for jer, no. Det synes jeg ikke er. Superbis. Jeg ved godt, hvad jeg vil have. Bourgogne som fransk vasal. Vi nærmer os. Ja, de holder lige spore, og hvad så? Skulle det betyde noget? Der er stadigvæk det der rivalry, det er irriterende. Det er helt umuligt, jo. Lad os bare improve alligevel. Morocco. Ups. Lad os bare improve med dem. Fes. Improve. Sådan der. Bare for at lave et eller andet. Nå. Så lad os... komme ned og lægge ham hernede. Han er sådan rimelig hurtigt klaret, tænker jeg. Og... kan vi også hurtigt forklare. 11 måneder. Rekord diplomat. Okay. Ja, det kostede faktisk mig lidt, det der. Det er lidt irriterende. Gå til det for os. Så må ham her komme ned og stå lidt her nede i Perugia. Bytter vi lige rundt på dem her. Sådan der, og du går bare tilbage. Ikke smadre dem. Kom nu. Shit. Damn. Wow. Der røg flåden. Det kommer til at tage lang tid at bygge den op igen. Nå, så kan jeg i det mindste starte med helt nye brand new ships og... den bedste slags og design den som jeg vil og... Nå, lad os bare begynde at... så småt at bygge de der
early frigates, fordi det er de første skib, der skal ud og sejle jo. Men det var vel faktisk min mulighed for at... Det var faktisk min eneste mulighed for at få ekstra... Det er lidt træls. Få ekstra... War score. Ja, mindre de begynder at vade herover igen, det må de da gerne. Skal jeg da gerne smadre dem igen. Burgundy will see never to France, but with Spain and Burgundy. Skal det se noget. Hvis jeg nu gerne ville have Friesland her, kunne jeg så gå ind og sige fabricate claim på Friesland. Jeg går ud fra, at Friesland det er deres hovedstad. Det kunne jeg faktisk godt. Fint, så gør vi det. Øv, hvorfor skulle jeg også miste i min flåde? Hvorfor skulle jeg lave sådan en dumt move der? Nå, lad os fjerne den her. Og de her to her, de mødes i Ile-de-France. Vi skal have gjort den der til en. Hvorfor delen gør de sådan noget dumt noget? Det var da irriterende. Nej. Jamen, så er jeg også selv uden om det. Godt. Lad os bare begynde at... Det var da underligt, når nu vi lige har fået Nevers. Eller Nevers. Jeg ved ikke, hvad vi skal kalde det. Uanset hvad vi kalder det, så er der noget andet, der lige... Er det frigget? Bang, to. Sådan der. Og de skal bare ud med det samme. Ud og passe på noget trade for mig. Rimelig hurtigt. Jeg skal se på det her. Jeg står 67, det er fint der. Hvor det sindssygt mange penge der var i de flåder der. Så de fik smadret hele deres flåde, og jeg fik smadret hele min flåde, og... Ja, jeg fik ved det. Andet end smadret flåde. Meget filosofisk, jeg lige bliver nu, men... Lad os prøve at gå ind og kigge på det her. Hvordan ser det ud med? Det ser ikke alt for godt ud. Det skal jeg være den første tale om. Det kunne være... rigtig fint, hvis vi kunne få lavet en lille... Det kunne være, at de kunne ville låne nogle penge af os. Economic loan offer. Så hvis vi sætter dem her ned. Sådan der, og... Sætter renterne ned også. Til 1. Negative loan will cost too much too soon. Nå. Okay, de vil godt låne mange penge af mig, eller hvad? Godt låne 140. Og det er jo det samme som, at de stjæler pengene fra mig, men så giver det mig et casus belli, når de ikke betaler tilbage. Og så er det, jeg kan... vade op og slås mod dem. Til den tid skal jeg så bare sikre mig, at det ikke er Østrig, der er Holy Roman Emperor. Men den tid, den glæde, hvad jeg nær sagt. Og han røg jo også. Nej, han er der lige der. Jeg skal selvfølgelig bare lige være i havn for at kunne bruge ham. Det er selvfølgelig klart. Lübeck. Prøv at se.
Falcon 31 nu. Og to, bare for at vade op med tre skib, så, nå, så kører det. Kører bussen. Hvor er det vildt. Nå, lad os få købt nogle flere skib. To. Og Kalle. To. Okay. Fedt. Fedt for dem, kan man sige. Der er ikke kommet noget bedre der. Der er ikke rigtig kommet noget bedre der. Og slet ikke der. Det er fint, det der med Missionary Strength plus 2%. Det er jeg godt tilfreds med. Ja. Ja. Så tog vi bæren. To under et år. Cambrai. Den religious unity, den begynder. Yes. Men nej, så fjerner den ene af min egen. Ja, okay. Det er så fordi han døde selvfølgelig, men altså stadigvæk. Så der er jo ikke meget. Ikke meget vundet der. Lige pludselig. Hvor har vi ham med han? Når han er derovre. Godt, så lad os. Hvor meget får jeg så nu? Ja, jeg kan få mere. Hver mange både jeg får smidt afsted derude. Selvfølgelig gør jeg det. Ja, men lad mig da bare miste endnu mere stabilitet. Kom nu, mere stabilitet. Kom så. Jeg er ikke vildt heldig med. Med de der courier controllers der. Claim. Nå. We laugh at their pretensions. Ja. Det gør vi. Samtidig så kunne det være, at vi skulle gå ind og sige, at det var nu, vi skulle blive defender of the faith. Og så lige få banket nogle af dem her på plads. Nogle af alle de her provinser, som synes, at de skal være reformeret og alt muligt andet. Hvad har vi her? 41,5. Hvis jeg så går ind og siger, gerne have I sammen med jer der. Jeg vil gerne have I protector i Antwerpen. Så går vi fra 41,5 til 42. Det er jo ingenting. Kan vi ikke bruge til noget. Så kom vi bare tilbage her til Straits of Dover. Arh! Bum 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 bum. Så kommer han tilbage nu. Så skal han få lov til at få de der ekstra skib med nu. Sådan der. Så er vi oppe på 9. Wow. Det var helt vildt. Bare for sådan et par små skib der. Nå. Disciplin plus 15%. Så vi pludselig op på disciplin 35. Vildt. Hvor er det vildt. Det er bare rart. 24. Og så må det så være lillebror det her. Henry, det er valg i år. Valg. 7 år før tid. Jamen, det blev vi så nødt til. Naval base. Den kører vi bare, når vi kan. Kom afsted med det. Tell them sweet little lies. Ja. Yeah. Det er en god idé. Burgundie. Jamen lad os bare lige improve relations med dem. Nu ved jeg godt, vi har været i krig med dem alt muligt. Men på et eller andet tidspunkt, så skal de jo annekteres, og så kunne faktisk godt vælge bare at gå lige på nu, og så
Det er for svært, tror jeg. Border friction, hostile relations, bla bla bla. Ja. Det er nok ikke helt nemt. Hvad siger Schweiz til det hele? Lad os da bare forsøge at blive gode venner med dem også. Sådan der. Der kan købes forskellige ting, og så er nu custom house. Customs house. Local trade power. Plus 5%. Ja, plus 5. Det giver 11 oveni her. Der lever en del. Er der nogle af dem her, der giver specielt god mening? Det er der faktisk nogen, der gør herop. Og K næste gang. Road network her. Royal marriage from Fes. Nu skal det være helt sikkert, at Fes, er de katolikker? Det plejer jo at være... Hvad det plejer jo at være... Det er de sgu. Tribal despotism og så katolikker. Fantastisk. Nå. Ja. Jeg må nok hellere se at stoppe her. Sige tak for i dag. Tak fordi I kiggede med. Og lige få det sidste af min skib her. Ud på sikker grund. Det var... De der krige der, de gik altså ikke lige helt, som jeg havde regnet med. Må jeg ærlig indrømme om. Så. Men sådan er det. Det kan ikke altid gå, som man ønsker det. Det ville bare... Det kunne bare være meget rart, hvis de var blevet mine vasaller hernede i stedet for. Men man kan jo ikke få det hele. Jeg tænker lidt, at... Det næste, vi skal i gang med, det er en krig mod Spanien. Det savner vi jo. Og de allierede med Pisa, Mali og ligger det ikke eller hvad det hedder, ligger det ikke herovre? Er det ikke sådan noget, der ligger lige her? Og så Mali hernede. Det er de bare, det er da bare helt fint. Jeg skal se Mali, hvad religion har de? Men ikke det stadigvæk er... Nej, de er sunni. Nå, men de synes alligevel, de skal være allierede. Det er fint. Så må vi se om Mali, Pisa eller Atjø, de kan komme og hjælpe dem. Pisa er jeg ikke hamrende bange for. Lad os bare sige, at... Nu gør jeg også bedste for at smadre dem. Men det bliver næste gang. Smid et like, hvis I synes om de her videoer, jeg laver. Og tak fordi I kiggede med. Hej.